sidste 5 år har jeg været ALDE-gruppens budgetkoordinator, så jeg har ledet arbejdet med at sikre, at vi fik flere penge til forskning på budgettet, flere penge til uddannelse, flere penge til energiformål, herunder flere penge til støtte af gasprojektet Nabucco. ALDE-gruppen har også haft stor succes med at sætte gang i pilotprojekter, for eksempel inden for retsområdet, sådan så vi har fået flygtningefond og andre tiltag inden for det retlige område, som er et vigtigt område for ALDE-gruppen. Endelig har vi skabt muligheder, bedre muligheder for chaufførerne i Europa. På ALDE-gruppens initiativ har vi fået skabt et netværk af sikre restepladser, sådan så når chaufførerne skal overholde deres køre-hviletidsregler, som de skal ifølge EU-retten, så kan de komme til at gøre det under sikre og ordentlige forhold.